aften alle sammen. Klokken den er ved at være 20 nu. Thomas og jeg, vi har månedsdag i dag, så vi har siddet og hygget med flødekartofler og en rød bøf og med noget ost på. Og det har været rigtig, rigtig lækkert. Selvom vi er jo på den her ændrede livsstil, så har det ikke rigtig virket så godt de sidste 2 dage. I går var mine svigerforældre der, og der sad vi også og spiste lidt slik og kage, og i dag må jeg indrømme, at vi også har syndet og spist lakrids i, så det stod ud af ørerne og fed aftensmad. Så vi skal vist lige på rette spor igen i morgen. Men som sagt har vi månedsdag i dag, og det betyder jo, at det er en speciel dag for mig og Thomas. Hver den 5. i måneden, så fejrer vi det med rødvin og god mad. Selvom det er 5. december, vi mødte hinanden, året efter 5. december giftede vi os, så betyder hver gang, det er noget med den 5., betyder det noget for os. Så kalder vi det månedsdag. Så her den 5. december i år har vi kendt hinanden i 10 år og været gift i 9 år. Så det er lidt vildt, som tiden den går. Det blev jo så ikke den mest romantiske aftensmad, fordi at Sofia og Mae sad pjattet, og ja, det samme med, Sofia spurgte, om de måtte rejse sig, så begyndte hundene at pive og ville op til os, og så mig og Thomas sad sådan lidt, og vi var også rigtig trætte. Det med jer, der læste mit blogindlæg, ved, at Thomas var op klokken 5 i morges. Så det har han jo godt kunne mærke. Han har prøvet at tage en eftermiddag slur her i dag, hvor det var meningen, at jeg skulle bage pandekager. Ikke så sundt, jeg ved det godt. Men ja, vi har så aftalt, okay, så holder vi slikdag i dag, og så gør vi det ikke i weekenden. Så må vi lige berette spor igen. Men det, jeg vil sige, var, at Thomas var træt, og han har taget en lille lur på 1,5 time i dag, og så var det meningen, at jeg skulle bage pandekager med pigerne. Men jeg skulle rydde køkkenet op først, og så skulle jeg lige lave en video, hvor Maja og Sofia viste noget drikkelse, de har købt i dag ude i Kvickly Hyrdehøj. Og lige pludselig løb klokken, og så stod Thomas op, og så var klokken 5:30, næsten 18 hedder det. Og så skulle vi til aftensmad, og så vil jeg faktisk ikke engang få lavet de her pandekager nu. Så, og nu synes jeg, det er lidt sent. Klokken er 20. Maja og Sofia har lige børstet tænder på. Thomas har lige sagt, om det er okay, at han sidder en halv time med sin computer. Han er jo læge og arbejder hjemmefra og skriver lægeartikler. Plus han har en YouTube-kanal, hvor han laver flyvideoer til fly. Det er de der videoer, der kører, hvor der står, der er en redningsvest under sæde og sådan noget. Også nogle videoer, han er med til at lave. Rigtig professionelt faktisk. I kan se hans videoer, der hedder Thomas Rasmussen på YouTube. Hvis det var noget, han har næsten 16.000 abonnenter. Så det er rigtig, rigtig flot. Nå, det vil sige med, at det var, min mand har spurgt, om han lige kunne sidde en halv time. Og det sagde jeg ja til. Og så skulle vi hygge senere og se en film sammen heroppe i soveværelset. Jeg sidder oppe i soveværelset her på mit lille kontor. Jeg kan rigtig godt lide at soveværelse. Jeg synes nogle gange, det er hyggeligt at gå tidligt i seng og se en film herinde. Og som sagt har jeg lige børstet tænder på Amalie og Sofia, så de er blevet puttet. Så jeg får ikke lave de her pandekager i dag. Men jeg har sagt til pigerne, fordi jeg har jo ligesom lovet dem pandekager is, at selvom de har forbørstet deres tænder, så må de godt få noget is senere med sådan nogle her mini små vafler. Det er sådan nogle rigtig lækre vanilje små vafler, man også kan putte lidt is i, vi købte i dag. Så må vi bare børste tænderne ekstra godt om tidligt. Jeg er uddannet tandplejer, så selvom man, hvis man børster dem rigtig godt rent om aftenen, så er det okay, hvis man lige kommer til at spise. Hvis bare man så børster dem rigtig godt rent om morgenen. Og det er vi gode til, at Mae og Sofie aldrig har haft nogen huller. Bor også tandtråd på dem. Så, fordi jeg ved jo også godt, at vi har en sød tand her i huset. Så derfor er jeg ekstra opmærksom på tænderne. Så det har jeg så lovet Mae og Sofie. Og så kan det være, at vi laver de her pandekager tidligt i stedet for. For lige nu er Thomas jo ret træt efter nok kl. 8. Han har bare brug for lige at sidde en halv time og lave det et lægeartikel og skrive noget på sin lægeartikler på computeren. Og jeg sidder herinde på mit kontor og laver den her video til jer. Jeg tænkte pludselig, at jeg havde lyst til at lave en lille aftenvideo. Og hvis I har lyst til at se i dag, hvor vi er ude og shoppe sammen alle sammen i Kvickly Hyrdehøj, så skal I ind på min familiekanal, Sanne Ville Family. Fordi det er der, alle børnene er på, og den her kanal er jo mest med mig og Thomas. Og her til sidst har jeg lige en ting, jeg vidste, jeg fik af min datter Stine i fødselsdagsgave.
en super, super lækker dagcreme. Jeg bruger den så ikke som dagcreme, jeg bruger den kun ind under makeup. Jeg har den svært ikke på i dag, fordi jeg faktisk glemte. Men jeg havde den på forrige gang, jeg havde makeup på. Så havde jeg smurt den i ansigtet ind under min makeup, og den gav bare sådan en eller anden Hollywood glans, jeg ikke kan beskrive. Så lækker en creme. Og Stine, altså min voksne døtre, bruger den også selv. Men grunden til, at jeg ikke bruger den til daglig, det er fordi, der ikke er anti-aging i cremen. Jeg bruger sådan en til daglig, der er mod alderdom og mindsker rynker, og når man er 46 år, så skal jeg helst have sådan en dagcreme, der er noget med anti-aging i. Og det føler jeg ikke, der er i den her dagcreme, men den laver det her glansbillede ansigt, der glitrer lidt i dagcremen. Det giver sådan en Hollywood-look under puderen. Så jeg bruger den normalt under makeup, når jeg skal til fest eller skal et eller andet. Og jeg fik den af min datter Stine, min voksne datter Stine i fødselsdagsgave. Og jeg ved, den er købt i Matas og kan købes på nettet også. Men jeg vil lige vise jer den, fordi den er altså virkelig bare guld værd. Så kan I se den, og det kan være, at I kender den. Så følg lige med her. Så er jeg her lige igen, og vi sidder som sagt heroppe på mit skrivebord. Der er mine fire voksne døtre, da de var små, er de ikke bare søde i ens kjoler. Stine, Nadia, Michelle, Simone og min datter Amalie, da hun var lille. Så her sidder vi oppe ved mit kontor, som sagt, og der er den her creme, jeg fik af min datter Stine. Glam Glow hedder den. Og den er fra Matas. Og der har sådan, den har sådan en stjerne på, men den er simpelthen så lækker, at jeg næsten ikke kan beskrive det. Den er lidt lyserød i det, og jeg kan ikke rigtig forklare, men når den kommer på, den giver sådan en helt speciel look. Med, man kan jo ikke rigtig se det på hånden, men altså, den er bare så lækker, den creme. Og når du putter den på din hud, jeg skal prøve en dag at tage den på. Ej, hvor den også bare dufter af aprikos, eller appelsin måske. Ja, men den er flot. Den er flot indenunder en makeup, og den er rigtig lækker, og den tørrer hurtigt ind, og den dufter nok af appelsin, vil jeg sige. Så den er rigtig glad for indenunder en makeup, så den kan jeg klart anbefale. Så det var lige en tanke her fra mig til jer. Så nu kommer der ikke flere videoer i dag. Nu vil jeg nyde resten af aftenen. Jeg vil nyde resten af aftenen med min mand her på vores månedsdag. Så nu vil jeg rydde lidt op her i soveværelset, ordentligt vasketøj, og så skal vi tidlig se og hygge os og se en god film. Og måske senere skal jeg ned og lave lidt is til Malle og Fia. Og så bliver der først video igen i morgen. Men husk lige på den creme, hvis I kvinder, og hvis mænd kigger med, så kan I eventuelt købe den til jeres kæreste eller kone, fordi den vil hun blive glad for. Den giver et ordentligt flot look under makeup, og jeg vil gerne prøve en af dagene at tage den på, så I kan se den. Hvis du kunne hjælpe på det, jeg er i hvert fald rigtig glad for den. Så hej hej og god aften herfra.